Tak, og jeg vil gerne byde velkommen til den næste seance af Aarhus Universitets Hybrid Folkemøde. Og vi skal nu tale om blockchain. Sådan umiddelbart så er blockchain et ret nyt forskningsfelt, en enorm udvikling, og vi kender faktisk ikke det anvendelsesmæssige perspektiv endnu. Det er lidt ligesom dengang med internettet. Nogen sagde, ej, det er da en meget sjov ting. Hvad skal vi da bruge det til? Det vidste vi ikke dengang, men det ved mange af os jo i dag. Vi kunne ikke leve uden. Men som sagt, så er forskningsmæssigt, så er blockchain ret nyt. Dog, den forskning, der ligger bag kryptering, den har stået på i flere årtier på Aarhus Universitet, og vi har en ekspert på området, som vi er med her i dag, Jesper Buus Nielsen, som er datalogiprofessor. Kryptering har du særligt speciale i, og han er i dag leder af det, der hedder Concordium Blockchain Research Center Aarhus. Jeg vil give ordet til Jesper og ikke tale alt for meget selv. Det vil blive muligt at stille spørgsmål undervejs, og de spørgsmål kan I sende til 92 45 21 23. Det behøver I ikke at huske, fordi det kommer der også op på en skærm. Men i første omgang, Jesper, så vil jeg give ordet til dig. Jo, tak. Ja, men det er faktisk en god pointe. Nu vil jeg lige have givet, hvad det hedder dagens menu, men det er en god pointe, det der med, at det er noget, der er stået på i 3-4 årtier. Altså de der teknologier, der ligger bag ved blockchain. Så det, der skete omkring 2010, hvor bitcoin ligesom blev opfundet, det var egentlig bare de sidste få brikker, der faldt på plads. Nogle af de der teknologier, der underligger det at gøre bitcoin muligt, de blev opfundet allerede tilbage i 1980'erne som grundforskning. Og faktisk her ved Aarhus Universitet, Ivan Damgaard, som stadigvæk er professor her på stedet, var med til at lave nogle af de der helt fundamentale byggeklodser, som gjorde det muligt at lave sådan noget som bitcoin. Og overhovedet gør det muligt at have det der digitale samfund, vi har i dag. Så det er bare lige for lige at hvad det hedder, løfte flaget for grundforskning der. Uden det havde vi ikke stået her i dag. Nå, men dagens, hvad det hedder, menu er på slidesen herovre. Lad os se, om jeg kan gøre det der. Det kan jeg ikke. Og det er også finere. Jeg tror, der er rigtig mange, der ikke ved, hvad blockchain er. Det er bare et ord, man hører. Så jeg vil gerne starte med rent faktisk lige at drive den hjem. Hvad er en blockchain? Sådan helt prosaisk. Udover det der med en eller anden bitcoin-kurs, der fiser op og ned, ikke? Som det er de fleste, der har hørt noget om. Og så kan vi prøve at tage en pause og se, om der er kommet nogle spørgsmål til det. Også for at stoppe mig, fordi hvis jeg ikke bliver stoppet, så snakker jeg uafbrudt i timevis. Og så vil jeg gerne snakke om, hvordan bliver den bygget på at åbne med det her motorhjelm lidt op. Fordi det er meget abstrakt, hvad det er, vi gerne vil bruge blockchains til. Og jeg synes, det hjælper tit folk at forstå, hvad det er, lige bare simpelthen at åbne motorhjelm og så kigge ned i bilen og se, der sidder en karburator, der sidder der. Sådan er det bygget. Så kan vi tage nogle spørgsmål igen. Og hvis der er tid til det, så er der en vigtig pointe for mig, jeg gerne vil have drevet hjem, nemlig at bitcoin, eller ikke bitcoin, blockchain i dag, er noget, der bliver drevet rigtig, rigtig meget akademisk. Det vil sige, alle de der store, nye, tredje generation blockchains, der er derude, de har alle sammen en enorm stor akademisk involvering. Fordi det er kompliceret, det der bliver lavet. Og det er grundforskning, der er brug for ligesom at tage de næste skridt. Så der ligger noget utroligt seriøst og svært bag ved alle de der ting, man ser i pressen, som bare overskrifter og en kurs, der fis hopper ned. Og jeg vil gerne lige sådan prøve at give nogle eksempler, hvis der er tid på det. Hvad er det rent faktisk, man går og forsker i, når man forsker i blockchain? Så det er menuen. Så vil jeg gerne, hvad det hedder, starte med at sige, hvad er en blockchain? Hvad skal den bruges til, hvis man ser den fra brugersynspunktet? Og billedet, vi har der med jordkloden og en tingelysningsbog, er ment som at være det eneste, man skal tage med herfra, hvis man ikke kan huske andet. Fordi en blockchain er ikke andet end en global, digital tinglysningsbog. Det er det eneste der. Fuldstændig kedeligt og prosaisk. Det er et eller andet, som er til stede alle steder på jordkloden, ligesom internettet er i dag. Alle kan skrive linjer ind i den. Jeg kan skrive, jeg er Jesper, og jeg siger følgende. Og det, der så er cool ved den i forhold til mange andre, hvad det her medier, der kan manipulere, så er den så konstrueret på en sådan måde, at hvis jeg skriver det her ind, så for det første er der ikke nogen, der kan skrive noget i mit navn. Og når det første er skrevet, kan det aldrig slettes igen. Jeg kan ikke slette det, andre kan ikke gå ind og slette det. Og hvis der er nogen, der synes, jeg har skrevet noget dumt, så kan de ikke lukke det. Og det gør, at det kan, hvad det hedder, lige pludselig fungere som en slags kontrakter. Altså jeg kan skrive for eksempel, man kan have kontoer. På den her platform. Det vil sige, at jeg kunne have en eller anden konto, hvor der bare står, at Jesper har 42 bitcoins. Eller hvad nu den her cryptocurrency er. Og så vil jeg kunne overføre nogle til dig. Jeg vil så kunne gå ind og skrive i tæppet, hvad det hedder, på den her tinglysningsbog. Jeg overfører to af mine bitcoins til SYS.
Og så vil det automatisk min konto blive 2 mindre, og din blive 2 højere. Så på den måde er den også en slags bank. Det er en tinglysningsbog og en bank. En tredje ting, man så bygger på det, det er såkaldte smart contracts, som er, at man kan gå ind og tage de her konti og så programmere dem. Det vil sige, at jeg kan begynde at putte nogle bitte små programmer på min konto. Og det er kun mig, der kan sætte dem på igen. Og de kan sættes på en sådan måde, at jeg ikke kan tage dem af igen. Så jeg kunne fx sætte en kontrakt på en af mine konti, som binder 5 millioner. Og så programmerer den sådan, at hvis en eller anden, der hedder Kai, senere i tinglysningsbogen, overfører ejerskab af hans hus til mig, så overfører min konto automatisk 5 millioner til ham. Så har vi lige programmeret, måske med 4 linjers, hvad det hedder, programmeringskode, en ejendomshandel, som i dag involverer en hel masse eksterne parter og koster 20-30.000 kroner at lave. Når de her teknologier er op at køre, så er det sådan, at det vil koste et par kroner at køre sådan et program på en blockchain. Så det er en af de teknologier, som hvad det hedder, kommer til at måske virkelig at ændre måden, vi laver kontrakter på. Ja. Den sidste komponent, der er i blockchains, det er så, at for det første så er det en tinglysningsbog, som alle i verden kan se og alle kan stole på, men på samtidig så kan den her blockchain så også se verden. Det vil sige, at den kan indeholde informationer om verden. Man kan forestille sig, at parter uploader data til den, DMI uploader det nuværende værd. Altså en eller anden synsmand, der er ude og kigge på mit hus, kan uploade en synsrapport med en digital signatur, så vi ved, at den kommer fra ham. Børsen kan uploade børsdata osv. Vi kan uploade, hvad det hedder, resultatet af aftens, hvad det hedder, fodboldkamp. Det kunne, hvad det hedder, FIFA tage sig af, så vi kan stole på det. Det vil sige, at al den her data bliver lagt op på en fælles platform. Og så hele det der maskineri, der lige nu bliver lavet af eksterne parter, det vil vi kunne programmere. Jeg kan programmere gambling, jeg kan programmere en, hvad det hedder, forsikringsselskab, jeg kan programmere en bank på den her platform. Og det vigtige igen, det er, at de der smart contracts er noget, der udfører sig selv. Så der er ingenting at gøre. Når jeg har sagt, at jeg overfører 5 millioner, når huset er overført, så gør den det automatisk, og jeg vil ikke kunne stoppe det. Det, der er smart ved det, det er, at i dag der er tillid enormt dyrt. Omkring 10% af verdensøkonomien bliver brugt på at etablere tillid. Banker, advokater, hvad det hedder, og køre hele hvad det hedder, det juridiske system og den slags ting, er enormt dyrt. 10% overhead på at lave de der ting. Det koster 30.000 at sælge et hus, fordi man skal røre ved, hvad det hedder, en masse mennesker, når man gør det. Hvis man kunne programmere det på 3 linjer og reducere det fra 30.000 til 30 kroner, så kunne vi måske spare 10% af verdensøkonomien. Men det er måske ikke sådan den primære, hvad det hedder, grund til, at der er mange, der tror, det er en revolution. Det er nok nærmere alle de ting, som, hvad det hedder, ikke sker i dag. Hvis vi kan gøre det så nemt at lave kontrakter, som det der, man kan programmere. Jeg kan møde en eller anden, jeg aldrig har mødt før på gaden, og så inden for, hvad det hedder, 1 minut og 2 kroner lave en kontrakt med den her person, som jeg ved vil blive udført, hvis de rigtige ting sker. Vil vi begynde at kunne lave kontrakter og transaktioner på alt muligt, hvor vi ikke gør det i dag. Så det kan være, at det ikke er 10% af verdensøkonomien, vi optimerer, men nærmere, at vi tager verdensøkonomien og så multiplicerer med 10. Altså, der vil komme til at ske utrolig mange ting, som vi ikke ved, hvad er i dag. For at det skal, hvad det hedder, kunne lade sig gøre, og det er en af de ting, jeg kommer tilbage til, når vi åbner motorhjelmen, det er, hvis man skal kunne bruge en platform til det, altså til at køre verdensøkonomien ovenpå, at den udfører vores kontrakter for, og så skal vi selvfølgelig alle sammen kunne stole på den. Så det skal være et eller andet, der ikke er ejet af nogen. Det er ikke en eller anden server, der bare står i kælderen et eller andet sted i et eller andet firma. Det er heller ikke et eller andet, der står i 20 kældere i et eller andet land, fordi så kunne landet, hvad det hedder, forbyde det. Det skal være et eller andet, som ikke kan lægges ned selv, hvis et helt kontinent beslutter sig for at lave et cyberangreb på det her og ændre deres lovgivning. Og det er lidt interessant, hvordan bygger man sådan noget? Men altså, lad os tage en pause, inden vi kommer dertil. Så hvis man skal prøve over, hvad det hedder, og sige, hvorfor er der så mange i akademier, men også hvad det hedder, ude i business, som hvad det hedder, lige nu stiller sig bag ved den her teknologi og tror, der er en revolution på vej. Så det er den der kombination af at have et eller andet, hvor man har en global tinglysningsbog, som vi alle sammen kan stole på. Og så har man penge på den, som man kan programmere. Altså, vi så, hvad der skete med internettet, at man kunne begynde at flytte data rundt. Hvis nu vi kan begynde at flytte penge rundt og kontrakter rundt på samme måde, bare ved at skrive et par linjer i et program. Og så det der med, at det ikke er ejet af nogen, så det er noget, vi alle sammen kan bruge og stole på. Det ligner sådan en af de der enabling technologies, hvor der bare kommer til at ske en hel masse, som vi ikke ved, hvad er i dag. Internettet blev opfundet ved CERN, fordi Tim Berners-Lee ville gøre det nemmere for forskningsgrupper at dele data med hinanden. Da han opfandt det, at du spurgte ham,
Hvad skal det bruges til? Jamen, det skal bruges til at dele data med hinanden. Han vidste ikke, at han havde lige opfundet Facebook, Google og Amazon. Jeg tror, der er mange, der har den der fornemmelse af, at blockchain har det samme potentiale. Nu bygger vi den her teknologi, den kan noget nyt, og så må vi se, hvad der bliver de nye Facebook og Amazon og Google. Og det ved vi først om 10 år. Må jeg afbryde dig kort? Ja. Fordi du sagde tidligere det her med, at når først det er skrevet ind, så kan vi ikke slette det. Ja. Hvis du nu skriver noget ind, der er forkert. Ja, det skal man lade være med. Hvordan undgår vi det? Altså, man kan programmere de her konti. Så det der vil ske, altså her i starten, så har man set nogle eksempler på, at folk skriver noget ind, der er forkert, så mister de 100 millioner kroner. Altså, sådan går det jo. Det der vil ske undervejs, det er, at de her programmer, man bruger, bliver mere og mere modne selvfølgelig. Så vi begynder at programmere ind, at hvis jeg kommer og siger indenfor så lang tid, at jeg har sagt noget forkert, så vil vi kunne bruge den her, hvad det hedder, tredje person, der skal komme ind og mediere. Altså fuldstændig som vi ser det med, hvad det hedder, pen and paper kontrakter i dag, vil vi begynde at se en modenhed af de der kontrakter, de der programmerbare kontrakter, når de bliver udviklet. Men den primære pointe med dem, det er, at den der utrolig ekstra tillid, der ligger i, man ved, når det først ligger der som et program, så vil det blive udført. Så er det ikke sådan en, der kan sige, nej, jeg overfører ikke pengene, så skal jeg til at have en advokat, så skal vi til det juridiske system, som koster enorme mængder af penge. Altså jeg vil kunne lave en kontrakt med i princippet en, jeg ikke har set før, fordi jeg kan skrive ned i det her stykke kode. Ikke? Vi skal bare lære selvfølgelig at skrive de der ting rigtigt. Så vil sige, at der er noget teknologi, der er modnet, men der er nogle processer, som ikke er der endnu. Helt klart. Så vi har et stykke vej at gå som globalt samfund med den her tinglysningsbog nu. Altså, allerede, vi ved i dag, at når folk skriver programmer, så laver de fejl. Ikke? Og det uhyggelige ved en blockchain, det er jo, når du laver en kontrakt der, og så ligger den op på blockchain, så kan alle se den. Så hvis du har lavet en fejl, så kommer de og tager dine penge. Og det har vi bare set. Altså, der er sådan en tæller, der tæller, hvor mange gange folk de har mistet milliarder, ikke? Og man kan se, at den er på den anden side billioner i dag. Så der skal ske en modenhed omkring de der ting. Men det gode er, at man vil begynde at kunne have kontrakter, som lidt ligesom sådan et open source library, som man har i dag med kode. Altså hvor der er folk, der sidder og udvikler bedre og bedre programmer. Mange af de databaser, der kører internet i dag, er lavet open source. Altså folk, der bare var interesseret i at lave det. Der vil begynde at komme biblioteker af juridiske kontrakter, som man så kan tage ned, som så er blevet lavet ordentligt en gang for alle, som man så kan tage ned. Jeg vil sælge et hus til dig, så hiver vi en standardkontrakt ned og trykker på en knap, og så koster det 2 kroner at lave den her handel. Jeg binder nogle penge, du overfører ejerskab på platformen til dig, pengene ryger til dig, så hvad det hedder, den eftermiddag, så er handlen over, så kan vi komme videre med vores liv. Det kan også være, at vi kommer kørende op til et lyskryds, og så kommer der 2 biler, og hvad det her, Bentleyen forhandler med skolerne og betaler 10 kroner, og så bliver der grønt for Bentleyen. Altså, det er det, jeg mener med, at mange ting, vi ikke gør i dag, vil begynde at kunne ske, fordi det bliver nemt at lave kontrakter og forhandlinger og den slags ting. Vi vil begynde at reprogrammere stort set hele samfundet. Ja. Det er drøm. Eller mareridtet. Ja, det er det. Altså, men det, der er noget regulering, der skal til i hvert fald. Ja, ja. Vi har faktisk fået et spørgsmål ind her. Kan man lidt simplificeret sammenligne blockchain med andelsbevægelsen? Altså, at vi forbrugere kan genvinde noget af kontrol over det Klondike, som big data og blockteknologi er? Det er der rigtig mange, der håber. Altså, man kan begynde at kombinere blockchain med nogle af de andre teknologier, vi arbejder med. For eksempel sådan noget med, at man kan regne på data, uden at give den væk. Altså, man kan, hvad det hedder, beregne gennemsnittet af lønnen af alle, der sidder inde i det her lokale, uden på noget tidspunkt nu med at sende vores løn til en eller anden fælles server. Det er også nogle andre ting, vi arbejder på. Og en af de store drømme, som folk har ude i horisonten, er at sige, jamen vi kan komme til en fremtid, hvor vi har de her fælles platforme, hvor jeg faktisk selv hele tiden har mit data ved mig, men vi kan stadigvæk lære statistikker på tværs af den her data. For eksempel, hvor er covid udbredt lige nu? Hvordan ser vores genprofil? Hvordan kan man lave mediciner, der forskning på tværs af vores DNA, uden at jeg nogensinde skal give det væk, men vi kun ser de her, hvad det hedder, aggregerede resultater komme ud. Så der er i høj grad en slags data-andelsbevægelse i det her, hvor vi gerne vil give kontrollen tilbage til folk, fordi de kan gå direkte til de her platformer, og ikke til folk, der kommer til at eje vores data. Ja. Spændende perspektiv. Der er ikke flere spørgsmål lige nu, så jeg tænker, at jeg giver ordet tilbage til dig. Du havde et, ja. Et næste. Jeg har et næste. Jeg kunne godt tænke mig at åbne, hvad det hedder, kølerhjelm. Maskinrummet. Ja, maskinrummet. Fordi en af de svære ting her, det er, hvordan bygger man en platform, som ingen ejer og ingen kan kontrollere, sådan at vi alle sammen kan bruge den. Altså jeg vil gerne have en platform,
hvor jeg kan lave en kontrakt med en kineser eller en russer, hvor vi begge to stoler på den her platform, og hvor ingen af vores regeringer kan overvåge, hvad der foregår, eller kan begynde at manipulere det. Og det kan være svært at bygge i den verden, vi lever i lige nu. Så selve, altså virkelig sådan hovedpointen i at bygge det, det er at lave sådan noget, der hedder en open blockchain. Det vil sige, at alle kan tænde deres computer og være med. Så der er en, hvad det hedder, den her blockchain, den bliver kørt af 1 million computere ud over hele planeten. Og alle kan være med. Hvis du har lyst til at være med i blockchain, så går du hjem og tænder din computer og siger, jeg vil gerne være med. Og så vil den så forbinde til for eksempel 200 tilfældige maskiner, der allerede er i netværket. Og så får man en kopi af den nuværende tinglysningsbog ned og siger, her er tinglysningsbogen. Så får man sådan et netværk, som vi ser heroppe på slidet. Vi ser min værk der. Hvor vi har utrolig mange maskiner ud over hele, hvad det hedder, planeten, ikke, som har hver sin kopi af den. Pointen så værende, at hvis vi, hvad det hedder, hvis nu vi antager, at majoriteten af de her maskiner i hvert fald er med, fordi de gerne vil være med til at køre den her platform, jamen så er der en enighed om, hvad er tinglysningsbogen lige nu? Du kan gå hen til den nærmeste person, der kører ind og spørge, hvad er tinglysningsbogen? Og det vil sige, at hvis nu der er et kontinent, der forbyder, at man gør det her, jamen, så er der bare flere, der hvad det hedder, starter computer op på andre kontinenter. Fordi systemet ser sådan op, at man bliver betalt for at være med. Det er derfor, man har de her cryptocurrencies, så at sige. Det vil sige, hvis du vil bruge sådan en platform her, lad os sige, du var baseret på bitcoins, så for at skrive en linje ind i, hvad det hedder, tinglysningsbogen, så skal du købe nogle bitcoins først, og så betale platformen med de her bitcoins. Og de vil så blive distribueret til dem, der kører det. Det er for at motivere folk til rent faktisk at have deres computer med til at køre det. Og så er der sådan en slags økonomi i det. Hvis en platform bliver mere og mere populær, hvis der er flere og flere, der skriver i den, så vil der være flere og flere, der køber de her poletter. Det er lidt ligesom da vi gik i Tivoli, hvad det hedder, da vi var børn. Der skulle man købe sådan nogle poletter at købe i, ikke? Så for at bruge dem. Så man skal købe de her poletter, de hedder bare bitcoins. Og hvis der er mange, der køber de her poletter, så bliver de mere værd. Og så dem, der er med til at køre platformen, de får mere for at køre det. Så kommer der flere computere med til at køre den, og så bliver den mere robust. Og det vil sige, at man skal ikke betale med kroner eller euro eller et eller andet, så der er ingen bankkonto at lukke et eller andet sted. En regering kan ikke komme og sige, nu defunder vi, hvad det hedder, blockchain, fordi vi lukker bare deres konti. Jamen, der er ingen konti. Jo, det er der, men de er på platformen selv, ikke? Så det er sådan en slags ting, der bare der svæver i fri luft, ikke? De har bitcoins, de bliver pengeværd, fordi platformen er populær, og fordi de er, hvad det hedder, pengeværd, så bliver platformen populær. Så det betaler sig selv. Men hvem ejer den økonomi? Det er der ingen, der gør. Altså, du går hjem, tænder din computer, og så er du med. Og hvis der er så nogen, der bruger platformen, så får du din del af, hvad det hedder, af betalingen. Så, og hvis du bliver træt af at være med, så slukker du computeren, så er du ikke med mere. Så det er sådan en slags, hvad det hedder, organisme, der simpelthen vokser af sig selv ud omkring planeten. Og der er ingen måde, derfor er ingen måde at lukke det på. Hvis den er populær, så vil folk være med til at køre den. Så den kører sig selv. Og nu som vi startede med at sige, så er det, der ligger bag, det er jo krypteringsteknologi. Ja. Betyder det, at den her ikke kan hackes, for eksempel? Altså, er det en sikker platform at komme ind på? Kan jeg have den der tillid til det, som enkelt individ? Der er to meget forskellige problemstillinger, som begge to ligesom læner sig op af kryptografiske teknikker. En er, hvordan laver man så det system her robust? Altså, hvordan får man 1 million maskiner til at være enige om, hvad tinglysningsbogen er? Der bruger vi nogle teknikker, der hedder hash-funktioner, bla bla bla. Og så er der også noget med, at jeg måske ikke have, at min nabo kunne se, hvor mange penge jeg har på en konto, og hvem jeg betaler med den. Så man vil også gerne kunne kryptere overførelserne, kryptere konti og den slags ting. Og der bruger vi krypteringsteknikker og avancerede kryptografiske teknikker. Faktisk det er et af de steder, hvor der går meget forskning ind i det i dag, at opfinde effektivt med det her teknikker til ligesom at kryptere en blockchain. Som hvor ligesom tredje generations blockchain er med i det. Man vil også gerne kunne have, hvad det hedder, accountability, ansvarlighed. Det vil sige, at din konto, der er ingen, der kan se, det er din konto, der er ingen, der kan se, hvem du betaler, indtil du gør noget ulovligt. Og så må man rent faktisk kunne ind og se, hvem er bag ved den her konto. Så vi ikke får skabt en eller anden sort økonomi, som vi ikke har styr på. Så hvis, hvem er det, der kan se, når der sker noget ulovligt? Ja, det kan man så i princippet, det er der rigtig mange måder at gøre på, og det er der meget forskning i, ikke? Altså, hvordan laver man noget, der både har den der smag af ikke at være ejet og kontrolleret af nogen, og så man kan sige, at der er noget ulovligt. Og en måde at gøre det på, det er fx, hvis du åbner en konto, så vil du kunne sige, pege på 3 autoriteter og sige, hvis alle de her 3 går sammen, så kan de åbne min konto. Dansk politi, danske domstole, min bank. Og når du så på et tidspunkt tager penge ud af den her konto i Danmark, ikke?
vil putte dem ind i din danske bank. Så er det så op til banken at lave det, der hedder anti-money laundry og know your customer og den slags ting. Og så vil de så kunne sige, hør, de der, de kommer ud af en konto, hvor der overhovedet ikke nogen oversight er. Så den konto vil vi ikke røre ved. Så på den måde kan du lave et eller andet, hvor i princippet, så, hvis du laver et eller andet, der ikke, hvad det hedder, er styr på, så kan du så heller ikke bruge pengene senere. Eller du kan lave det, hvad det hedder, jernhårdt og sige, på min blockchain, der skal alle ting, de skal kunne åbnes af en bank. Så det er bare en infrastruktur, hvor du hooker op på bankvæsenet. Der kan vi lave de kryptografiske teknikker. Hvordan man gør det på business-siden og den slags ting, det er det, der andre, der tager sig af. For det har noget med regulering og frem og tilbage. Og der er, man kan sige, jeres del af udviklingen lige nu er selvfølgelig den forskningsmæssige del. Ja, de er nørderne. Altså, vi laver bare bomberne. Altså, vi ved ikke, hvor de skal smides. Eller, vi bygger teknologien. Andre må finde ud af at bruge den. Ja, det er et frisk ord. Bomber. Ja. Hvad hedder det? Selve det her med tillid, og det, nu vender jeg tilbage til det, fordi jeg tror, vi alle sammen har lidt den der med, når man ikke ved, hvordan det fungerer, så er det første skridt. Altså, hvordan skal man overhovedet... jeg kan ikke se ind i det. Jeg kan ikke forstå det. Jeg kan dårligt forstå, hvordan min mikrobølgeovn fungerer. Ja, Så hvor kommer man egentlig ind i det? Altså, og hvorfor skulle jeg egentlig gå derind? Hvor skulle man gå ind? Altså, så lad os prøve at skrive en linje i bogen. Jeg tror måske for at gøre det mere konkret. Ja. Man, altså for det første, du kommer ind ved det i princippet ved at finde en anden maskine, som er inde i det. Eller du kan gå til hjemmesiden. Vi har et dansk blockchain-projekt, der hedder Concordium. Så går man hen på Concordiums hjemmeside, så får man instruktioner til, du vil gerne være med, her henter du softwaren, her starter du maskinen, og så sørger de for, at man bliver forbundet med nogle maskiner på netværket. Og lige snart man er det, så kan man så undersøge netværker og begynde at forbinde til nye, og så har man så ikke brug for det der projekt længere. Og så får man så en kopi af, hvad det hedder, tinglysningsbogen ned, og så skal du så sørge for, at din kopi af tinglysningsbogen bliver holdt opdateret. Og det er der, det så begynder at blive svært. Og det kunne jeg godt tænke mig at prøve at kigge lidt på, bare for at gøre det meget, meget, meget konkret. Så hvis vi tager, hvad det hedder, sliden herovre, så lad os sige, at vi har alle de her maskiner, de sidder, og nu vil jeg gerne skrive, hvad det her linje ind i tinglysningsbogen. Lad os sige, jeg vil gerne skrive, jeg skal nok komme tilbage til de djævler der senere, nu vil jeg gerne skrive en linje ind, som for eksempel er, Jesper overfører 100 kroner til Lars. Nu har jeg skrevet det på engelsk, det er en global tinglysningsbog, så vi må hellere skrive det på engelsk. Ja. Og så laver man også en digital signatur på det, eller når man bruger vores NemID. Så det kun er mig, der kan lave den der linje. Det er ikke alle, der kan komme og sige, at jeg overfører 100 kroner til Lars. Så gør Lars det jo nok. Så nemt sender man sådan en digital signatur med. Og så, hvis jeg har en computer kørende selv, eller min bank har en kørende, eller nogle andre, jeg kender, har en kørende, så giver jeg den her besked til den computer og siger, den vil jeg gerne have puttet i tinglysningsbogen. Så sender den til alle sine naboer. Og de sender den til alle deres naboer. Alle er forbundet med 100-200 andre maskiner. Og det vil sige, at hvis selv 90% eller 99% af de her computere for eksempel prøver at censurere netværket, ikke vil have min besked, den udbreder sig, så finder beskeden altid en vej rundt. Så på et eller andet tidspunkt, så ender man altså op med, at den besked, som startede herovre, ligesom bliver udbredt til alle de der computere. De ser, der er en ny linje, og den skriver de ind i deres kopi af tinglysningsbogen. Så vi laver det, hvad det hedder, fuldstændig absurd robust ved, at der er en million kopier af det her. Og når jeg vil skrive noget i den, så sender jeg beskeden til dem alle sammen. Og der er i princippet ikke meget mere end det i det. Altså, robustheden kommer fra, at der sidder så mange med den. Hvordan man så krypterer det, for jeg vil helst have de der 100 kroner gemt væk. Hvordan man så har krypteret konti og sørger for, at det bliver opdateret korrekt, uden at nogen der sætter penge ind på deres egen konto, uden de kommer ind. Det er en meget lang historie, som hedder kryptologi, og der bliver man nødt til at tage et universitetskursus. Vi har rigtig fine kurser omkring det. Det er svært at gøre. Der er dog en lille krølle mere, som jeg godt kunne tænke mig at pointere, også bare for at sige, hvorfor er det her, det er svært. Og det har at gøre med, hvad nu hvis jeg sender to beskeder? Jeg sender en grøn besked herover, eller får en af mine venner til det, der står, jeg overfører 100 kroner til dig. Ja. Herover der skriver jeg overfører 100 kroner til Lars. Og jeg har kun 100 kroner på min konto. Ja, så der er en af dem, der ikke skal tælle. Problemet er, når jeg sender de her beskeder ud i netværket, så ankommer de ved forskellige maskiner på forskellige tidspunkter. Så nogen ser den røde først, nogen ser den grønne først. Så vi kan ikke bare sige, at den første overførsel skal gå igennem, den anden skal afvises. Fordi så har, hvad det hedder, tror halvdelen af verden, du har fået pengene, og den anden halvdel tror, Lars har fået pengene. Hvis vi får 100 af sådan nogle ting ind, og der tilfældigvis, hvad det hedder, forvirrer folk, så på et tidspunkt så sidder alle med deres egen tinglysningsbog,
Og så er det ikke en global tinglysningsbog mere, så er systemet brudt sammen. Så en af de steder, hvor vi laver rigtig meget forskning, det er så i, hvordan holder man orden i det her. Vi skal lave en mekanisme, som går og rydder op. Og det hedder en konsensusprotokol. Og det var faktisk en af de ting, hvad det hedder, de sidste brikker, som hvad det hedder, Bitcoin opfandt der i omkring 1910. De fandt ud af, hvordan i så et fuldstændig dynamisk system her, hvor man ikke må have en central part, hvordan får man ryddet op igen? Og deres gode idé var, man laver et globalt lotteri. Så man laver en eller anden mekanisme, som indimellem gør, at en af de her maskiner opdager, at den har vundet lotteriet. Altså hun bare putter sådan en stjerne på der. Så den der, den vinder lotteriet. Og det sker fuldstændig tilfældigt. Det er kun mig, der lærer, at jeg har vundet. Og når jeg så vinder jeg rettigheden til at sige, hvad er den næste side i tinglysningsbogen. Så nu har den her maskine derovre, den har set rækkefølgen grøn, så rød, så den fortæller nok resten af netværket nu. Ved I hvad? Vi har de her to udstående transaktioner. Næste side i tinglysningsbogen, der skal linjerne være grøn, så rød. Det sender den ud til alle i netværket, og så, hvad det hedder, byder de om, hvis de har det i en anden rækkefølge. Og så byerne i orden igen. Hvordan man laver det der lotteri, det er det, der gør, at Bitcoin, som man hører i pressen, ikke bruger lige så meget energi som hele Danmarks økonomi. Fordi i princippet, det er lavet, for nu undskyld mit franske igen, men det er lavet åndssvagt. Altså, det var ikke åndssvagt på det tidspunkt, men det var ikke lavet til at blive så stort, som det er. Nu bruger det en hel masse energi på at lave et lotteri, ja. Hvor der faktisk ikke rigtig er nogen grund til at bruge alt det der, hvad det hedder, energi på det. Men det er sådan hovedideen i det. Altså, der er en eller anden, der får lov at lave den næste side i bogen. Og så vender jeg tilbage til det der med tilliden. Den, der nu vinder lotteriet. Ja. Hvordan har vi tillid til, at lige vedkommende der kan regulere det? Ja, det er en god pointe. Godt fanget. Der har man brug for, altså det man har brug for, når man bygger de her systemer, det er, at man vil gerne have, at omkring halvdelen af dem, der er med til, mere end halvdelen af dem, der er med til at køre systemet, og så er jeg faktisk interesseret i korrekt at køre systemet. Det har man forskellige måder at gennemtvinge på. For eksempel, at folk skal sætte penge på spil og den slags ting. Og det er derfor, det skal være tilfældigt, hvem der vinder. Så hvis nu antager 51% af maskinerne er ærlige og gør det ordentligt, så vil det tiere være en, der har lyst til at lave orden, der vinder, end en, der har lyst til at lave uorden. Fordi som du fanger selvfølgelig, det er, at hvis nu den, der skal skrive den næste side, laver forskellige sider og siger noget til de ene og noget andet til de andre, så har vi råd igen. Det er derfor, vi gerne vil op på i hvert fald 51% ærlighed, så vi får ryddet op hurtigere, end der bliver rådet. Og alle, der har små børn, ved, at det kan være svært, man skal. Ideen her er i hvert fald, hvis de ærlige maskiner vinder tit nok, så kan vi lave ret komplicerede mekanismer, der gør, at på sigt, der bliver vi enige om med den her tinglysningsbog, hvad der står i. Og det er jo der, hvor I kommer ind, tænker jeg, fordi den der, for mig er det stadigvæk, når man kigger udefra og ikke er en del af det, så er det et, som vi talte om først, et umodent system. Altså, der er et stykke vej at gå endnu. Hvor står I med forskningen? Altså, hvad er jeres bidrag ind i det nu? Ja, altså en ting, vi arbejder på, så er ret berømt. Bitcoin bruger lige så meget energi som Danmarks økonomi. Altså lige så meget energi, som hele Danmark bruger på at lave det her åndssvagt lotteri. Så en af de ting, der bliver forsket rigtig meget i, det er, hvordan bringer man det der energiforbrug ned. Noget andet, der bliver forsket rigtig meget i, det er kapacitet. Altså, hvor mange transaktioner i sekundet kan den så system her håndtere? Hvis vi skal køre hele verdens økonomi på det, så må det helst være trillioner. Ikke? Og lige nu der er det i størrelsesorden tusinder. Ikke? Så det er vi ved at skubbe. Og det er sådan noget med at lave flere blockchains, flere bøger, men så for de er, hvad det hedder, synkroniseret med hinanden. Det er sådan noget, der hedder sharding. Noget andet er, at der bliver forsket rigtig meget i, hvordan ser de nye programmeringssprog til den her verden ud. Fordi de gamle programmeringssprog, vi har, de var lavet til at flytte data rundt, til at lave hjemmesider og den slags ting. Nu skal vi til at programmere juridiske kontrakter, som flytter penge rundt, dem, som man kan lave fejl i. Det er noget helt andet at sidde og programmere en juridisk kontrakt og et system, som skal præsentere en hjemmeside. Så der er en enorm, hvad det hedder, understrømme forskning i, altså at lave nye programmeringssprog til at programmere verden, i stedet for bare, hvad det hedder, data. Vi bruger utrolig meget tid på at rent faktisk at, hvad det hedder, lave modeller, som modellerer. Hvad vil det sige, at så et system her er sikkert? Altså, hvornår? Hvad er grænserne for det her? Hvornår opererer det korrekt, og hvornår gør det ikke? Og det kan man, det ved vi historisk. Det kan man ikke bare sidde og sjusse sig frem til. Så der laver vi matematiske modeller af. Hvad vil det sige at være sikkert? Vi laver matematiske modeller af, så ned til ligninger og gange og plus, ikke? Hvad gør systemet? Og så til sidst, så laver man et bevis for, at systemet gør det, det skal. Og det er virkelig matematik ned på hvad det hedder, ned til den mindste detalje.
Og det er der 80% af vores tid ligger. Altså den der grundforskning i at udvikle nye matematiske modeller for, hvordan man beviser sikkerhed for det her. Fordi hvis vi skal basere verdensøkonomi på et system, så må vi hellere vide, at det fungerer. Og det er ikke nok at bare sige, at vi kører det ind, til vi finder en bug. Fordi så er det altså en bug i verdensøkonomien. Og det har vi set før, det kan gøre rigtig, rigtig ondt, ikke? Så der er brug for, hvad det hedder, at lave de her matematiske beviser for, at det virker. Og det er jo så sjovt nok det, vi har lavet siden 1980'erne. Altså, vi har bygget de der grundteoretiske, hvad det hedder, den der grundteoretiske viden op, hvordan beviser vi systemet sikkert. Så det er der, vi kommer ind rigtig meget. Hvis vi nu går tilbage til 80'erne, og man begynder at få hul på, som du siger med Ivan Damgaard, kryptering, og hvad var egentlig dengang? Fordi der var der jo ingen, der havde troet på eller tænkt over, at der skulle komme noget, der hed blockchain en dag. Hvad var de første tanker om kryptering i sin tid? Hvad skulle det bruges til? Ja, altså... Eller var det, gjorde man det, fordi man kunne? Som forskning også er. 1900, altså hvis vi går helt tilbage til... Altså feltet opstår et eller andet sted mellem 1970 og 1980, moderne kryptografi. Før 1970, der var der ingen, der lavede kryptografi. Det var der, men det var, hvad det hedder, det gjorde hæren, og det gjorde efterretningstjeneste. Og det var stort set forbudt for, hvad det hedder, åben forskning og røre ved de der ting, fordi det blev betragtet som militærteknologier. Og man vidste, hvordan man kunne sende en besked sikkert fra mig over til dig, hvis vi havde mødtes før og udvekslet en såkaldt hemmelig nøgle. Det var sådan en kodebog. Vi havde nogle tilfældigheder, som vi var enige om, og så kunne vi så snakke sammen. Men det kan man jo ikke bygge internettet på. Jeg har ikke mødtes med Amazon før. Hele den moderne kryptografi med, at jeg kan lave en sikker forbindelse til Amazon, så ingen kan, hvad det hedder, flytte mine penge rundt, og ingen kan se, hvad jeg køber. Det opstod der midt i 70'erne, var der nogen, der fik opdaget det, der i dag hedder digital signatur, at det var muligt. Og at det var muligt for to personer, der aldrig havde mødtes før, at etablere en sikker forbindelse imellem hinanden. Og det var så for første gang baseret på dyb matematik, noget, der hedder, hvad det hedder, talteori, som igen var noget, folk havde kigget på i nogle år før, siden omkring 300 år før Jesu Kristi fødsel, og man kiggede, grækerne begyndte at kigge på de her, hvad det hedder, hvordan opfører primtallene, hvordan opfører heltallene sig. Så de der 2300 års forskning ledte sig op til, at man havde de her matematiske, hvad det hedder, de matematiske indsigter, som tillod at gøre det her. Og igen, løfter lige flad for grundforskning, uden det, så havde vi ikke haft internettet i dag. Altså, så havde vi ikke haft Amazon og Facebook og Google, for vi ville ikke kunne sende noget på nettet og se forskel på, hvem der har sendt det. Altså, folk kan ikke se forskel på, om du har sendt det, eller jeg har sendt det, så du kan ikke have en webbank. Man vil ikke kunne skjule de der beskeder, ikke? Og det var fordi, der er nogen, der sidder og nørdet med det her talteori i over 2000 år. Og der connectede man så lige pludselig ind til det her og sagde, wow, det kan vi faktisk bruge til noget. Og så er der ingen, der har kigget sig tilbage siden. Men det, jeg synes, det er super fascinerende, ikke? At det er så ungt et felt, ikke? Altså, det var kun fordi, vi fik lige de rigtige indsigter der i 70'erne, ikke? At vi står her i dag. Men den der digitale signatur, nu siger den, kan man lave en ikke sporbar digital signatur, hvis man nu vil være et hemmeligt menneske, eller bygge sin egen blockchain? Altså alle kan jo bygge deres en blockchain, men... Kan man undgå at lægge spor efter sig? Det kan man nok. Altså, det kan man jo godt. Altså, man kan se, at der bliver sendt et eller andet, ikke? Ja. Men altså, og sådan noget som bitcoin er også bygget til faktisk at undgå, med det hedder, at stater kan se, hvem du betaler. Hvilket også er en af grundene til, at det nok går i sig selv igen på et eller andet tidspunkt, ikke? Fordi jeg tror, noget af det, som tredje generation blockchains gør, det er at begynde at tage regulering alvorligt. Det vil sige, at man bygger ting ind i blockchain, som gør, at hvis hvad det hedder, platformen bliver misbrugt, så vil man rent faktisk gå ind og se, hvem der har misbrugt den og gjort noget ulovligt. Og det vil gøre, at store spillere som hvad det hedder, investeringsfirmaer og banker så vil begynde at røre ved de her ting. Og så vil på et eller andet tidspunkt, så vil det jo blive 1000 gange større end bitcoin, som er en lille bitte hjørne af økonomien i dag. Altså på det tidspunkt, hvor det bliver en teknologi, hvor verdensøkonomien hvad det hedder, kan se, at nu tør vi røre ved det, fordi det er reguleret, vi brænder ikke fingrene på den, så vil man se en helt anden skala af det. Og også selvfølgelig at få løst, hvad det hedder, problemet med, hvor meget energi de bruger. Der er jo ingen, der vil gå ind og bruge en teknologi i dag, som brænder Danmarks, hvad det hedder, strøm af på at køre en betalingsplatform. Og det ser vi allerede, folk er på vej væk fra bitcoin. Vi så Elon Musk ud og sagde, nu tager Tesla imod betaling i bitcoins. Så har han nu 3 dage siden, nej, det gør vi ikke. For nogen, der havde fortalt ham, det kan vi ikke røre ved, fordi vi producerer elbiler, mand.
Altså hele vores brand er, at vi er ved at redde verden, ikke? Og så tager du mod betaling i noget, der er ved at brænde verden af, men, altså, så lukker det igen, og det vil ske mere og mere. Folk, altså, firmaer vil ikke røre ved de der ting, fordi de ikke er reguleret at brænde energi. Og det er faktisk en af de ting, vi forsker rigtig meget i, det er, hvordan bringer vi energiforbruget ned? For at have en brugbar teknologi. Ja. Og vi har fået nogle spørgsmål ind her. Der er et spørgsmål, der hedder, det går faktisk også på bitcoin. Er værdien for bitcoin reel, eller er den skruet kunstigt op? Jeg troede, at værdien for bitcoin var rimelig sikker, men Elon Musks udsagn, det kom. Ja. Det er faktisk stillet lige inden du sagde Elon Musk, men meget interessant. Men Elon Musks udsagn om betaling af Tesla med bitcoin medførte, at værdien faldt. Ja. Bitcoins værdi er på ingen måde sikker. Altså jeg tror, der er rigtig mange, som deler den her vision om, hvad blockchains kan på sigt. Altså at det der med, at hvis vi kan gøre det billigt at have tillid og billigt at håndhæve, lave og håndhæve kontrakter, så kan vi, hvad det hedder, reprogrammere hele verdensøkonomien. Og der er også nogle meget, meget seriøse, hvad det hedder, projekter på vej. Der er projekter derude, der hedder Cardano og Algorand og også det danske Concordium, som har enormt stor, hvad det hedder, base i forskning, som er solid og også arbejder sammen med reguleringen. Så nogle af de der vil på et eller andet tidspunkt blive kæmpestore, og det kommer til at køre på, men der er ingen, der ved, hvad det er i dag. Så jeg tror, at bitcoin bliver sådan lidt en proxy. Fordi man kan se, at alle de andre ting følger bitcoin. Så indtil jeg ved, hvem der vinder det hele. Hvis jeg godt kan lide den her vision, jamen så er det bitcoin, jeg har hørt om. Og så går folk hjem og køber bitcoins. Og der skal, altså nu er det, hvad det hedder, et 2 eller 3 cifre milliardbeløb værd. Det lyder selvfølgelig så meget. Men det er jo ikke mere end, at alle på planeten har købt for 100 kroner i det. Så det er drevet af folk, der hører om det her, og hører, synes, det lyder som en god idé, og så køber nogle af de der bitcoins. Vi vil jo se helt andre værdisætninger, hvis store firmaer kommer ind og begynder at købe op i de her ting. Og indtil da, der er det bare bitcoin, man bruger. Så altså, det kan gå alle veje, men det skal jeg ikke udtale mig om. Jeg har ikke selv nogen bitcoins. Jeg køber ikke ting, jeg ikke forstår. Jeg forstår ikke bitcoins værdi. og jeg tror meget af det her, det man ikke forstår, det er også det, man bekymrer sig om. Hvad er nu det, eller man holder sig væk fra, og så er det måske også den der regulering, der mangler. Men der er også en her, der spørger, kan man forestille sig, at nogen vil bygge en blockchain, altså, og det byggeri, de så laver, er svindel. Altså decideret lidt inde på det der før, kan man det? Og hvordan gennemskuer man, om den er legitim eller ej, en blockchain, der bliver bygget derude og bliver sat i værk? Det er utroligt svært. Altså, der er jo, lige nu der er markedet fuldstændig åndssvagt. Altså, der findes noget derude, der hedder Dogecoin, som var en af de her ting, som blev milliarder værd, fordi Elon han sagde Dogecoin. Ikke? De startede ud som en joke. Det er jo ikke engang svindel. De siger, hej, kom, vi er en joke. Prøv at se, man kan lave en coin, og så bliver den milliarder værd. Og det ved den så, fordi Elon han sagde, hey, prøv at kigge herover, og så løber alle derover. Ikke? Så det er utroligt svært marked lige nu, og det er utroligt svært at gennemskue, hvad er de seriøse projekter? Ikke? Jeg tror, man skal næsten være involveret i det i dag, altså at vide det. Altså, man kan se, at nogle af de der store akademiske, altså projekter med stor akademisk opbakning, som Cardano, Algorand og Concordium, begynder at få traction, fordi folk kan begynde at se forskel på dem. Vi er begyndt at se nogle gange, når de der bitcoin crashes kommer, så er der nogle af de andre blockchains, som ikke følger med ned. Som betyder, at der begynder at sidde nogle institutionelle investorer derude, som begynder at kan se forskel. Og jeg siger, hvis man har seriøse universiteter, der backer et projekt, det er et godt sted at starte. For der er ikke, jeg tror ikke, der er mange, der går ind og sætter deres, hvad det hedder, CV på spil for et eller andet hacket projekt. Også det kører igennem en hel masse processer på universitetssiden, inden man får lov at røre ved sådan noget. Ikke? Men det er utroligt svært. Ikke? Altså, og værdien i blockchain ligger 10 år ude i fremtiden. Ikke? Altså, da, hvad det hedder, Tim Berners-Lee opfandt, hvad det hedder, internettet i 1990. Der gik ret lang tid, inden vi havde Facebook, Amazon og Google. Så man investerer utrolig lang tid ud i fremtiden også her. Man håber ligesom på, der er mange, der håber, hey, vi er ved at lave et nyt internet. Tænk, hvis man kunne eje internettet i dag, hvor mange penge det ville være værd. Og så er der de her nye projekter på vej, man tænker, jamen vi køber os ind i det, hvor skal jeg købe mig ind? Jeg køber ind i det hele. Ej, jeg køber nogle bitcoin, det følger sgu nok med op i et stykke tid, så kan man altid flytte dem ud igen. Men nu snakker jeg om ting, jeg ikke forstår noget om, så det skulle jeg helst ikke gøre. Hvis vi får tiden, vil jeg gerne snakke lidt om, hvordan for eksempel noget af det her forskning, vi laver i at spare energi. Også for måske at dykke en lille bitte smule ned i det der lotteri igen. Men jeg ved ikke, altså hvis der er flere spørgsmål, så lad os tage dem.
Der er lige et enkelt mere, ja. Men det tror jeg, vi tager til sidst, for det er sådan lidt afsluttende. Så gå endelig ind i fastighedsdelen. Okay, godt. Så der vi, hvad det havde ligesom stoppet, det var det der med, at vi skulle prøve at vælge en maskine ud af en million, som får lov til at lave den næste side. Og det skal helst gerne være en ærlig en, tit nok. Fordi ellers bliver der råd i systemet. Så hvordan gør man det? Så det er så lotteri, det skal være distribueret igen. Det skal ikke være en eller anden maskine, der sidder i en kælder et eller andet sted, som udpeger, hvem der har lovet, fordi så går man hen og angriber den. Og det skal også helst være sådan, at vi ikke ved, hvem der har vundet, inden den maskine selv vælger at sige, den har vundet. Fordi hvis jeg ved, om hvem der skal lave den næste side om en time, så kan jeg som efterretningstjeneste bruge min enorme beregningskraft på at angribe præcis den maskine. Så det skal være sådan noget med, at der er en eller anden, der vender, der er ingen, der ved, hvem det er, inden den her person sender op, hvad det havde den næste side ud på nettet. Og det vidste man ikke. Det var det sidste brik, man lige så manglede der omkring 2010, hvor Bitcoin blev opfundet. Og det var der, de fik den gode idé. Det er ligesom deres claim to fame. Alt det andet maskineri, det stod klar. Men der var ingen, der vidste, hvordan man gjorde det der. Så her, hvordan de gør det. Nu bliver det teknisk for første gang, det er jeg ked af. Men jeg skal prøve at gøre det langsomt. Så ideen er, at man bruger noget, der hedder en hash-funktion. Det er bare en funktion, ligesom alt andet. Man kan putte en værdi ind, så kommer der en værdi ud. Ligesom plus 2 er en funktion. Hvis jeg putter 10 ind, så kommer der 12 ud. Den er bare meget mere, hvad det hedder, kompliceret. Det er sådan, uanset hvad man putter ind, så det, der kommer ud, ser fuldstændig tilfældigt ud. Det er sådan, vi har konstrueret siden 1970'erne og 80'erne i krypto. Så det skal være en funktion, der afbilder et eller andet om i noget andet. Altid, hvis jeg putter det samme ind, kommer det samme ud, men det ser tilfældigt ud. Så der kommer et eller andet stort tilfældigt tal ud. Og så sagde Bitcoin, okay. Så vi laver en gåde nu, så man definerer ligesom bare en tilfældig, hvad det hedder, streng. Det er et eller andet, man skal ramme. Og så skal man tage den her funktion, og så beregne den på en masse inputs, indtil man rammer præcis det der output. Det svarer lidt til at smide pile. Nu fik jeg lavet en fejl der. Derovre, ikke? Så gåden, det er midten af den der. Så jeg putter ting ind i min funktion, indtil jeg rammer lige præcis det her definerede output. Jeg ved at putte ting ind, indtil der kommer 42 ud. Men der kommer tilfældige ting ud, så det er utroligt svært at ramme 42. Det er ligesom en fuld mand, der står og smider med dartpil, ikke? Og det har den super cool egenskab, at på det tidspunkt, hvor jeg finder et input, som faktisk rammer det her 42, så er det kun mig, der ved, at jeg har den. Så der er ingen, der ved, at jeg har vundet endnu. Og jeg kan bevise, men jeg kan bevise over for resten af netværket, at det er mig. Jeg kan jo bare sende den ud. Så på det tidspunkt, jeg vinder, så skynder jeg mig at lave den næste side i, hvad det hedder, i tinglysningsbogen. Så putter jeg en signatur på det hele, så de ved, at det kommer fra mig, og så skubber jeg det ud på netværket. Og så kommer den her nye side ud. Og så er der en antagelse derinde om, at de fleste, der er med, fordi nu flere computer man har, nu flere gange vinder man. Så man antager ligesom, at de fleste computer er ærlige. Dem, der er interesseret i, at, hvad det hedder, køre netværket, ejer majoriteten af beregningskraften, siger man. Hvorfor de gør det, det er måske så... Ja. Det passede fint i starten, fordi det var kun nørderne, der var interesseret. Det var dem, der var med, der gerne ville køre det, der satte sin computer til at køre det. I dag kunne efterretningstjeneste måske godt købe sig ind og så ødelægge systemet. Men det var en ok antagelse, hvad det hedder, i starten. Så det var hovedideen i det. En af problemerne, det skal jeg komme tilbage til lige om lidt, det er, at nu hurtigere du køber regn, nu flere gange vinder du. Og når man vinder, så får man også en bitcoin. Det vil sige, at du får... I dag faktisk flere bitcoins, så du får omkring 1 million, når du vinder det her lotteri. Det er for at få folk til at sidde og gøre det. Hvorfor skulle de ellers gide at gøre det? De får en interesse. Så hver gang, ja, man giver dem en interesse, så de får 1 million hver gang. Så hvor mange, lige hvad det hedder, en mikroøkonomisk øvelse her til publikum. Hvis jeg får 1 million for at finde løsningen, ikke? Hvor meget kan det så betale sig for mig at have brugt i strøm, inden jeg finder den? Ja, det er 999.999, ikke? Så folk bruger enorme mængder strøm på at finde den der løsning først. Og hver gang bitcoin bliver dobbelt så meget værd, så bruger folk bare dobbelt så meget strøm på at finde den, fordi den er nu 2 millioner værd. Så kan det betale sig for mig at bruge 1.999.000 på at finde den. Jeg har stadigvæk en profit. Og det er derfor, hver eneste gang bitcoin bliver mere værd, så bruger folk mere og mere energi på at finde og vinde det her lotteri. Så det er sådan fuldstændig anti-skalerbar. Ikke? Nu mere platform bliver værd, nu mere strøm bruger folk på at vinde lotteriet, og nu mere... Så det er en kæmpestor radiator, som tager hele bitcoins værdi og laver det om til varme for de der computer. Så en af de ting, vi arbejdede på der, det er at gøre det anderledes. Så i dag der bruger man sådan noget, der hedder proof of stake. Det bliver endnu mere kompliceret. Man bruger sådan en hash-funktion igen, bare for at sige det meget, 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 meget kort. Så man har et kontonavn. For at være med nu, så skal man ikke have en computer, men en konto på platformen. Og så har, hvad det hedder, kontoet har et navn. Lad os prøve at kigge herovre.
kun du har et navn, lad os kalde den K. Den har en eller anden balance, det er hvor mange penge jeg har på den, B. Og så er der et nyt lotteri hver sekund. Så tager man sit kontonavn og sekundet, og så putter man ind i den der hashfunktion igen. Og så kommer der et eller andet tilfældigt ud. Et eller andet tilfældigt tal, det er dit lotterital den dag, eller det sekund. Og det ganger man med balancen, det vil sige, at nu flere penge du har, nu større bliver den. Og man vinder så, hvis den er over en eller anden sværhedsgrad. Man sætter sådan en eller anden, hvad det hedder. Så det svarer til at smide en pil, den rammer tilfældigt sted, og alle der rammer over barn har vundet, hvad det hedder, lotteriet. Og vi ganger lige med, hvor mange penge der er på kontoen, så dem der har flere penge, de vinder mere ofte. Og det er igen, fordi vi vil gerne have de ærlige vinder. Så tanken bag det der, det er sådan et type system, vil jeg sige, hvis nu man skal have 1 million kroner ind i det her system for at være med til at køre det, så skulle det da være dælens, hvis man er der for at ødelægge det. Og vi må antage, at dem, der har rigtig mange penge i systemet, at majoriteten af dem gerne vil være med til at køre det korrekt. Så nu er dem, der har penge i systemet, der får lov at definere, hvad der står i det. Og det vil sige, når nogle af dem begynder at blive store, altså deroppe i 2-3 cifre milliardbeløb her, ikke, så hvis du vil angribe sådan et system, så vil det skulle gå ind og købe for ja, 300 milliarder kroner af den her cryptocurrency. Og det er halvdelen af alle mønterne i systemet. Hvis der overhovedet er så mange, der er likvide, så vil det jo sende prisen på dem op igennem loftet. Så det er stort set umuligt at gøre. Så det er den moderne måde at gøre det på. Og her er så pointen. Fordi vi har et lotteri hver sekund, og fordi man beregner sådan en hashfunktion for at være med i lotteriet, man sender bare sit kontonavn sekundet derind for at få en billet, så vil det så sige, at hvor mange gange skal vi beregne den her hashfunktion? Jamen det er omkring sådan 1 million gange i sekundet. Fordi hver skal gøre det hver sekund for at se, om de har vundet der. Her er hvor mange gange bitcoin gør det i sekundet lige nu. Altså jeg kan ikke engang have tallet inde i, hvad det hedder, fokuset. Så hvis jeg tager det der lange tal og dividerer med det der op, så bliver det sådan et tal. Ikke? Så de moderne lotterier i dag bruger en faktor, hvad er det, 100 millioner, milliarder gange mindre strøm, end bitcoin gør. Så vil sige, den hele den her idé med, at blockchain er noget, der brænder en masse energi af, det er stort set løst. Altså vi dividerer det med en faktor 100.000 milliarder. Ikke? Så det er ikke sådan noget 70% inden 2030 eller 20. Altså, det er det hele. Altså, så en del er løst. Så det vi så arbejder videre med i dag, altså det er så meget, meget svært at bevise sikkerhed af de her systemer, af åndssvagt tekniske grunde, så det er en af de ting, vi arbejder med. Altså lave en matematisk model af, hvordan opfører sådan noget her sig, også mikroøkonomisk, de interesser, der er inde i det. Og så prøve at bevise, under hvilke kriterier opnår vi faktisk enighed i sådan et system. Det kan man bruge utrolig meget, hvad det hedder, pen og papir på at sidde og lave. Så det er det, vi laver det meste af tiden, ikke? Altså, det nørdede dernede. Og jeg hører dig, at der er et stykke vej, vi skal til at runde af, og jeg havde det her sidste spørgsmål. Og jeg vil i hvert fald sige, at jeg har den fornemmelse, at vi kommer meget langt ind i maskinrummet, og det kan være en lille smule svært at selv lige at sætte sig ind i. Så jeg tænker også, der er noget oversættelse, der skal komme de næste årtier, før den menige individ kan være med. Men det sidste spørgsmål her er, hvordan sikrer vi, at dansk erhvervsliv, danske politikere forstår potentialet i blockchain? Og der tænker jeg måske, at forskningen kommer lidt til kort, for det er jo ikke der, I er og skal være. Altså jeg vil sige, at vi er kommet langt hen ad vejen ved, at vi har det her Concordium-projekt for eksempel, som blev startet. Det er en, hvad det hedder, non-profit open source platform, som er ved at bygge en blockchain. Og jeg synes, de er meget ude. De laver noget, der hedder Blockchain Network, Academy Network, sådan et eller andet, som rent faktisk i første ombæring har fokus på at lave materiale, der sådan ligesom rammer C-laget i firmaer. CFOs, CEOs, og fra der er blockchain været potentiale. Så der er faktisk folk, der går seriøst ind i det. Og der har det her vi et samarbejde med Concordium omkring vores universitet også. Og så tror jeg, at det, vi står og snakker her i dag, altså det er på at komme lidt ud over, hvad jeg kan lige imellem. Men jeg kan huske internettet, altså da jeg startede på universitetet, altså det var jo noget, man virkelig skulle ville. Altså man skulle sidde med de der skide modem, og have det af tiden til at virke, internet var svært. Det var ikke noget, folk brugte. I dag ved folk jo ikke, hvor det kommer fra. Det er bare i luften omkring, og det er der, vi skal hen. Altså, det skal være sådan et eller andet, hvor det ikke er svært. Altså, når du sætter stikket i væggen, det gør vi jo ikke engang mere. Når du tænder din wifi, så er der internet og blockchain. Ikke? Og jeg tror, det er enabling technology. Det her, det er ikke noget, firmaer skal ud og implementere sig. Det er noget, de skal bruge. Ligesom firmaer skal jo ikke implementere internet.
Hvordan implementerer jeg internet? Nej, det gør du ikke. Du bruger internet. Og det er det første, vi skal gøre. Vi kan være med. Vi skal bygge infrastruktur. Altså, det er en infrastruktur. Det er ikke en business case. De kommer bagefter. Og firmaerne, de skal bare følge med. Og være sikker på, at de ikke bliver hovedet af. Altså, sørg for at få... Altså, der var mange, der ikke fik en hjemmeside i starten. Og så lige pludselig opdagede folk, at vi skal have en hjemmeside. Og det er der, man skal være med. Ikke? Nu skal vi lige have det bygget først. Og vi vil have gjort det ordentligt, vi skal have regulering på plads. Man skal bare sidde den dag, hvor de der cases begynder at komme, så får man kommet med. Ja. Og der tror jeg, vi er kommet langt ved, at vi har en meget stærk grundforskning inden for det her i Danmark, og så har vi det der Concordia-projekt, som er med til at prøve at puste det ud i erhvervslivet. Tak skal du have, Jesper. Og fortsat rigtig stor fornøjelse med forskningen inden for det her. Jamen, så vil jeg sige tak for det. Jamen, tak for, at jeg måtte være her. Tak.